scenen. Jeg spillede Maria von Trapp, og han spillede kaptajn von Trapp. Og så siger pressen, så er der nogen, der siger, jamen altså, Anne, skal du ikke kysse din mand? Giv ham du et kys på kinden. Og så kan der jo, han har aldrig kunne glemme, at jeg sagde, jeg vil da ikke kysse den gamle mand, skulle jeg have sagt. Hvor gammel var du på det tidspunkt? Jeg var gravid ved juli, så jeg har været det har været omkring 293, hvor vi lavede den. Hvor gammel har jeg været? Det kan jeg ikke regne ud endnu. Jo, jeg har været 28 eller sådan noget. Så han har jo været meget ældre end mig, sådan føltes det. Jeg skal sgu ikke kysse den gamle mand. Så hver gang vi var ude og synge sammen, så kom han med den anekdote. Den satte sig fast. Men så har jeg jo kysset ham mange gange siden. Det var ikke så slemt endda, så kan jeg forstå. Det var det ikke. Men han har elsket at kunne hive den op af lommen. Du kan tro, han hævde den op. Så kan jeg overtage den nu. Ja. Tak skal du have. Vi har haft mange gode minder. Men I har kendt, dine forældre kendte ham også? Ja, mor og far kom jo sammen med Gertrud og Dario, ikke? Og Claudia er drønt rundt. Og, er I lige gamle, Dario? Nej, jeg er lidt ældre end Claudia. Men så har Jens jo spillet Rottefælde-revy, vores børns far, Jens Krøyer. Og der var Dario med mange. Så Filippo og mine piger har leget meget sammen. Mine to piger har været hemmeligt forelsket i Filippo i alle år. Så de har hygget sig der på bagscenen og drønet rundt. Så det er der heller ikke nogen tossede ting at være forelsket i, vil jeg sige. Nej. Hvis han har bare en millimeter af sin fars charme. Og det har han. Så det er godt. Ja. Jamen alt det lyder jo fantastisk. Ja, hyggeligt.